Michelle Sabine. Jeg er 19 år. Jeg kommer fra Østerbro. Jeg synger og danser i min fritid, og så er jeg freelance model. Jeg skal vinde den her konkurrence, fordi jeg elsker at rejse. Jeg elsker at møde nye mennesker. Jeg elsker at møde nye personligheder og vise min over for andre. Jeg elsker at stå på en scene. Jeg har altid sunget og danset, lige siden jeg var helt lille. Og jeg føler bare, at jeg er klar nu. Det er et godt punkt i mit liv, jeg er nået til.